bliver for meget. Nå, så tager du bare igen. Hvis du synes, det bliver for meget. Det er jo dig, der bestemmer. Jo, jo. Normalt så står jeg jo ikke og fører hånden så meget, vel? Nu gør det, fordi vi... Ikke også? Ja. Men det er jo sådan noget, jeg vil sige. Prøv at se, så flyder det sammen. Ja. Ikke også? Okay, ja. Ja. Så prøv at arbejde videre. Hvad med sådan noget som det her? Det... Er det noget, man bare kører henover, eller? Ja, eller vi lader det tørre lidt, og så arbejder vi videre senere. Ja. Ja. Okay. Og så skal man i gang med, husk lige, og så får det på afstand. Det er jo altså nogle gange, at det ser langt fra godt ud, ikke? Ja. Man siger. Fordi at det... hvis du kigger på det, at det du får den fysiske afstand til, det gør også, at det ser anderledes ud, end når du sidder med det med en halv meters afstand, ikke? Ja. Jeg tror, det er svært at se, hvad der er nu, end det var før, da jeg var tæt på. Ja. Jeg kan ups! Jeg kan sagtens se, hvad det er. Der var et trin. Ja. Men så kan du jo gøre, hvis du synes, det er for, så går du ind og strammer det op. Ja. Ikke også? Ja. Okay. Med farver igen. Mm. Ja. Jeg synes lidt, det trænger over i højre side. I højre side? Gør det ikke det? Så det er jo fordi, du ikke har malet derovre nu. Ja. Men det er jo et spørgsmål om du har mod til at lade det stå. Ja, det kunne man måske også gøre. Det var måske en mulighed. Ja. Men er det så ikke bare ufærdigt? Det der er nok, hvad du mener. Det vil jeg ikke mene nødvendigvis. Ikke med sådan noget her. Nej. Okay. Kunsten, det er i virkeligheden, når man laver sådan noget her, det er jo beslutning for, når det er færdigt. Og ikke at overveje det. Okay. Så ja. Jeg vil simpelthen vælge at arbejde noget mere i venstre side med den grønne der. Der er der henad. Ja? Vi skal også have gang i noget med noget himmel og sådan noget. Ja. Så prøv du at tage det ned igen, og så gå videre. Yes. Ja. Ja. Og så husk på, altså det skal ikke være en gave til din farmor. Vel? Det plejer jeg også at sige, fordi altså, det skal ikke være, at han skønmaler i. Det du er i gang med at lære nu, det er noget om, hvordan farven kan bruges. Ja. Hvad er dens muligheder? Og så noget om selve farven også, fordi sådan en grøn er jo ikke bare grøn. Der er jo utrolig mange nuancer i allerede nu. Ja. Og det er det, der gør et maleri spændende. Det er jo, hvis du kan skaffe de der forskellige toner frem. Og ja. Kan arbejde med det, ikke? Ja, for det var mere den gule over i venstre side her, end ja. Der var. Men så prøv at arbejde videre med den gulgrønne der, og lægge nogle flere lag på, og stramme nogle af tingene op lige over her. Ja. Uden at gå for meget ind i det der. Hvis du nu strammer op her, herhen af, et stykke herhen af, så sker der noget med det andet. Mm. Okay. Det er klart.